Christiansens malerier skabt gennem godt 3 årtier. Og naturligvis velkommen til kunstneren Jesper. Og også velkommen til kunstkritiker og forfatter Dr. Fie Henrik Wibel. Som vi hørte Folke sige før, så vil han gerne dirigere jer lidt rundt i rummene, og hvilken vej I skulle gå. Og det handler det meget om hos Jesper, kortlægningen. Hvordan finder vi egentlig rundt? Og det er også det, jeg vil tale lidt om her. Kortlægningen af verden og kortlægningen af Jespers kunst. Da Jesper Christiansen i 2009 skulle udsmykke vestibylen til Frederik den 8. Palæ på Amalienborg i København, der skabte han en variation af verdenskort på væggene, der i skiftende størrelsesforhold refererede til kronprinseparets geografiske udgangspunkter rundt omkring Australien, Tasmanien, Danmark, Grønland, Færøerne. Indlejret som et mønster i kortene, var til lige planindstillingen over rummene i Frederik den 8.'s palæ. Således blev Marys og Frederiks fjerne og nære verden kortlagt på væggene i palæet. Det var verden uden for huset, og det var rummene inden i det. Inde i et ene kort var der et andet, og måske ligefrem et hemmeligt kort. Den udsmykning synes jeg er meget typisk for Jesper Christiansen. Han er dybt fascineret af kort. Men han bruger ikke kortene helt ligesom vi andre gør. Når vi kigger på kort, er det for at forstå verden og finde vej i den, ligesom her på museet. Men Jesper Christiansen sagde i forbindelse med udsmykningen af kronprinseparets palæ, jeg citerer ham: "Jeg har i mange år arbejdet med kort. Kortlægninger af sproget og kortlægninger af rum. Med denne opgave er det gået op for mig, at normalt bruger man kort på at finde vej, men de her kort, dem bliver man væk med." Så en fin udtalelse. Og karakteristisk ikke blot for kunstneren, men for kunsten som sådan. Fordi den rummer et paradoks, som Folke også var inde på. Nemlig at kort, som man bruger til at finde vej på, det kan man altså også fare vild i. Ja, måske ligefrem blive forført af. Og det er jo det fascinerende ved kunsten i almindelighed, og i særdeleshed ved Jesper Christiansens kunst. Som sådan en slags kunstnerisk kortlægger eller kartograf, har Jesper Christiansen igennem de sidste 30 år skabt adskillige af den her slags kort, der på den ene side viser et givet mønster at orientere sig efter, og på den anden side lader det her mønster ligesom diffundere med risikoen for, at meningen forsvinder, og beskueren, altså os, fortaber sig i detaljen, eller netop bliver helt væk. I værket eller i os selv. Dybest set er denne risiko ikke alene vores som beskuere, men også kunstnerens egen. Og dybest set er det jo ikke alene en risiko, men også en frigørende og forløsende strategi. Det er jo simpelthen det, kunst handler om. At fascineres, frigøres, fortabes og forløses. På vores rejse gennem livet kan vi, hvis vi vil og hvis vi ellers tør det, bruge kunstnerens kort til at finde vej og til at fare vild og blive væk. Kunstneren går selv foran og bliver en slags stifinder, det vil jeg se på udstillingen her også, i sit eget liv og potentielt også i vores liv. Der er en balance mellem det, der er tilfældigt, og så det, der er tilsigtet. Pludselige indskydelser og lejlighedsvise valg tegner, når vi kigger os tilbage, et mønster, der danner vores livsrum og den forståelse, vi har af dem. Det er præcis det mønster, der aftegner sig i Jesper Christiansens livsværk og de livsrum, hans værk åbner for, og de rum, der åbnes for her på udstillingen. Hans malerier får en slags henvisningskarakter. Mønstret i hans billeder er blevet et livsmønster, hvor de mere abstrakte retningslinjer er blevet forvandlet til konkrete livsveje. I sine kunstneriske optegnelser af landskaber, af rum, genstande, betegnelser af ord, vækster, har Jesper Christiansen arbejdet sig kartografisk ind med en præcision, der er en klassisk korttegner værdig. Jesper Christiansen har sagt, at malerier er mellemting. De hænger der på væggen, som et mønster mellem os og verden. Og de er skabt af en kunstner som et filter mellem ham og virkeligheden. De har samme funktion som et kort eller et atlas. De skal bringe os
på vej eller i vej videre med vores liv. Så det er bare om at komme i gang. Jesper Christiansens kunst er både munter og meningsfuld og dybt mærkværdig. Man kan gå frem og tilbage, både i hans liv og i hans værker. Man kan gå ind i dem og gå ud af dem igen. Og jeg kan kun opfordre jer alle sammen til at slippe jeres indre stifinder løs, når jeg hermed erklærer udstillingen for åben. Rigtig god fornøjelse med den. Jeg prøver at gøre kort, men det hus, som Regina Wolf skriver om, det findes virkelig. Og det kan man faktisk se med, og det er den der og findes i St. Giles. Hvad man ikke kan se, det er, hvordan det så ud inden i. Der findes ingen spor af det. Så derfor har jeg måttet konstruere, hvad der var inde. Og for at konstruere det, så brugte jeg en engelsk arkitekt, som hedder John Soane. Så mange kender, men det har været tegnet en røde til. Og han er noget før, men jeg har brugt et hjem, som er sådan et samlet, fordi jeg synes, det havde det der litterære ting, som jeg kunne bruge til Regina Woods. Det er jo hendes sommerhus, hendes forældres sommerhus. Regina Woods far var den første, der lavede et leksikon i England. Og Regina Woods fik ikke lov til at gå i skole, det gjorde Kira ikke. Så hun snedte sig ind i farens bibliotek og fik alt sin visdom og alt sin når hun lærte det der fra farens bibliotek, og det var et meget rigtigt bibliotek. Jeg har så prøvet at lave det der det skjulte bibliotek-agtigt rum, ikke? Og det har jeg så gjort ved at tage ind fra mange forskellige områder. Det løber også meget kraftigt ned for loftet her, og det er taget fra en meget berømt scene fra Tarkovskis film Spejlet, hvor Tarkovski har illustreret sin mor, der står med sig og så svinger det op mod loftet, og så falder loftet ned. Og det er simpelthen scenen, jeg har taget, som den der russiske film, og sat den ind, fordi Wolf ikke står. Så jeg vil sige, når jeg tager Wolf ind, så er der mange ting, jeg tager ind fra mange forskellige områder, men prøver at få det ind i den der Wolf-system. Det eneste helt konkrete, der er for din Wolf, det er faktisk den der kamin, fordi hun var meget optaget af kaminer. Hun fik en dansk ingeniør til at konstruere den første røgfri-kamin i England. Og hendes søster, og det var så det eneste sted, hende havde set billeder, at der faktisk var et fyrtårn, fordi hendes søster havde lavet de her kakler der, hvor fyrtårnet er. Så det er faktisk Dina Wolfs egen kamin, som er sat ind i John Soane's hus. Og kaklen, du nævner, det er ornamenteret. Det der billede derovre, det er fra John Soane's hus i London. John Soane var en arkitekt, der har et museum, som man kan komme ind og se. Samling, ja. Ja, i tre etager. Og så har han blandet det med Virginia Woolf's hus i St. Ives. Uden for vinduet kan du se, det er byen St. Ives, som er sådan en fashionabel sommerby. Og på bordet er der nogle forskellige ting, der blandt andet tilhører hans mor. Ja. Som hun har lavet. Ja, en tegning af hans mor. Og den der gamle pejs er også fra sommerhuset. Så det er fra mange ting. Fra Tarkovskis film er regnen, der siler ned på loftet. Ja, ja. Thank you.